Nå. Jamen, vi fortsætter ufortrødent med en anden Wonder-klassiker, som hedder Funky Leiser, og den vil Stig gerne synge, kan man jo kalde det. Okay, så må I, så laver vi en konkurrence om, hvad vi kalder det, han gør, når vi er færdige. Okay? Thank you.
at høre lidt fra Stig igen. Kom igen. Man. Man, man. Man. Sydafrika, man. Man, man. Sydafrika, man, man, man. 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 Hello. Come on.